dagens møsser går i dag til Will I Am. Den gode, gamle Will I Am. Manden, der sidder her. Grunden til, at jeg giver et dagens kys til Will I Am, det er fordi, at det kan godt være, at man er musiker. Men når man er musiker, så er man ikke, kun låst inde, begrænset til at lave musik. Du må gerne tænke ud af boksen, hvis du har nogle gode idéer, og prøve at se, om du kan føre dem ud i livet. Og det er lige præcis det, Will I Am har gjort, fordi han har startet sit eget firma. Han har investeret for sin egen penge, og det, han har investeret i, det er et ur. Det er ikke bare hvilket som helst ur, det er et ur. Man kan faktisk se det en lille smule, hvis jeg rykker mig herover. Det er det, han sidder og viser frem her på billedet. Så kunne fjerne den der. Det er det sorte sag, han har på armen her. Og det ur her, det kan altså både være telefon. Det vil sige, du kan snakke i telefon med folk. Yo, what's up? Sådan et FBI-agtigt. Ja, hvad laver du? Hvor er du henne? Du kan også bruge det til musikafspillere, som hvis du er oppe og træne, så er der ikke nogen ledninger, der hænger der i hele. Det er bare uret, der spiller løs med musikken. Men du kan altså også benytte det til at gå på de sociale medier, såsom Twitter og Facebook og Instagram. Og som sagt, det er altså ham selv, der starter det hele. Det er hans idé. Han siger, jeg starter firmaet, jeg smider min egen penge ud i det. Det kan godt være, det går i stykker, men jeg er nødt til at prøve det. Og det synes jeg er stærkt. Fordi en ting er, at han kan finde ud af at lave god musik, men hvis han også kan finde ud af at lave vilde ure, der sælger, så er han altså inde på den rigtige vej. Så Will I Am, godt gået. Jeg håber, det lykkes for dig, at det bliver en succes med dit nye ur. Will I Am uret. Du får dagens kys, og derfor betyder det, at vi skal have noget musik med dig. Og nu ved jeg, at der er en del voodoo-seere, der også godt kan lide den gode Justin Bieber. Så jeg parer de to sammen, og så får I That Power. Det var så lidt.